dag, da solen lyste klar. Og alle engels blomster, de stod i stakkevis og vuggede som unge brudepar. Og vinden kom så stille ned til stranden, hvor vi stod. Og bølgerne, de klukkede og kyssede din fod. Kære venner, kære Kirsten, det er en fornøjelse at få lov til at holde fest, når man har haft jubilæum, 50 års jubilæum. Når man skal have sådan et jubilæum, så synes jeg, at vi skal tænke på nogle mennesker, der har været med undervejs i de 50 år. Vi har venner, vi har familie, som ikke er her mere. Dem skal vi lige tænke på et øjeblik. Så synes jeg, at vi skal starte med at sige skål til hinanden og få en god fest sammen. Skål. Kirsten, vi mødte hinanden i Kirke Helsinge forsamlingshus for 50 år siden, eller godt og vel 50 år siden. Du havde røde hunde, men vi blev glade for hinanden. Og da vi skiltes den aften, der mødtes vi først om 14 dage efter, hvor vi så startede det egentlig at være kærester. Så gik der nogle måneder, inden vi fandt ud af, at vi gerne ville giftes med hinanden. Det at starte med en gammel gård og med toilet i gården og den slags ting, det er ikke noget, man lige byder sådan en prinsesse, som du jo er i virkelighedens verden. Vi blev gift og flyttede den første nat, kan jeg huske lige så tydeligt, fordi da lige vi var kommet i seng, så kom Torben og Ole, og jeg tror, der var en til, jeg kan ikke huske, hvem det var. Og den aften havde jeg tilfældigvis ondt i halsen, og det synes de var utrolig skæg. Jeg havde sådan et stort rødt halsterklæde på. Men vi fik da så lov at være alene. Dagligdagen har været fantastisk at være sammen med dig. Du er jo aldrig pivet for nogen ting, og du har et meget klart syn. Og han har nok sagt, det der er mest nøjagtigt omkring din livsstil, det er, du er en god arbejdsgiver, men hun vil nødig være ansat under dig. Det er måske så hårdt sagt, men det har været en fornøjelse af dit klare syn på mange måder. Årene gik, og du gav os det bedste, eller gav mig det bedste, nemlig 3 dejlige børn. Birgitte, som kom meget tidligt, 3 måneder for tidligt, og Hanne, som nok voldt mindst besvær. Helle var den sidste, og hun har jo altid været stor, så det voldt lidt besvær. I de første år var du altid med til at arbejde på gården, hvor vi delte arbejde imellem os. Senere begyndte du at tage job ude efter, at børnene var født. Og det var fantastisk, at du kunne nå det hele.
Der er mange af de ting, der er sket undervejs, som jeg ikke er så vild efter at tænke på, fordi det var lidt amerikansk noget af det, også fordi tiden var lidt anderledes. Nå, det blev bedre hen ad vejen, men der har været nogle bump på vejen. Det største bump var vel nok, da gården blæste ned i 99. Men igen det, var du utrolig klar i hjernen og sagde det, du syntes omkring, hvad der skulle ske i fremtiden. Og det var endte på en rigtig god måde. Det du er mest glad for, det er dine børnebørn. Og så Kim Larsen. Der er ingen grænser for, hvad børnebørnene kan få lov til. Men igen, venlig, men bestemt er du. Og vi har den store glæde at få lov at være sammen med dem meget. Der skete jo også nogle ting efter at børnene var født, hvor du var med i mange ting. Og det har givet mig utrolig mange gode oplevelser som indianer, kan man vel sige. Vi har jo snakket meget om denne dag. Det er ingen hemmelighed. Vi startede for et år siden, hvor at vi blev enige om at rejse til New Zealand og fejre vores 50-års jubilæum, fra vi mødtes. Og det er heller ikke nogen hemmelighed, at du jo tilrettelagde det hele, så det var nemt for mig at stå op i flyvemaskinen. Det var en fantastisk tur, at vi havde sammen. Og det, der står allermest klart for mig, det var de aftener, vi havde på de forskellige hoteller, hvor vi boede. Det kan lyde så mærkeligt, men det foregik sådan, at vi ville også gerne være alene en gang imellem. Så gik vi ned i det nærmeste supermarked og købte nogle dejlige ting og en flaske hvidvin, og den delte vi, og så snakkede vi vores liv tilbage. Det var en stor oplevelse, samtidig med alt det andet, vi oplevede. Ikke? Det fører mig direkte over i vores dag i dag, hvor vi har fest her på højskolen. Højskolen har jo betydet meget for os alle årene. Vores børn og vi selv har kommet her meget, både som gæster og som når vi skulle udføre vores idræt og sådan. Så det er vi taknemmelige for at få lov at være her. Man kan ikke snakke så meget om fremtiden, men vi må jo håbe, at vi får lov til at være sammen mange år endnu. Jeg tror, det er ens for os begge to, at vi er meget ydmyge over for det liv, vi har fået lov at have med børn og børnebørn og svigerbørn og venner. Ja, vi ved jo godt, at det meste af det her i livet, eller masser af det, det er jo held. Så at vi føler selv, at vi har fået lov til at være heldige. Så vi håber, at vi fremover kan få lov til at være med sammen med jer alle sammen. Og jeg vil til sidst sige mange tak for de 50 år til dig, Kirsten. Det har været fantastisk for mig at få lov at være med der.
Og jeg håber, at vi får lov til at fortsætte nogle år endnu. Vi har jo lavet en arbejdsdeling her, hvor at du står for økonomien og avlen i besætningen. Og det har været mig meget magtpåliggende, at du kan overtage, at du selv kan klare tingene, fordi det skal vi kunne, hvor hvad der end sker. Ikke? Så tak til alle, der er med her i dag. Tak til børnene, til børnebørnene, til familie og til venner, at vi får lov at deltage i det her. Ikke? Og til sidst, så skal vi skåle og sige tak for, at vi får lov til at være med. Ikke? Skål til jer alle sammen, og god vind.